Er vi lidt hurtigere, så er de også mere fremadgående, ikke? Prøv det en gang mere. Ja, godt. Tænk over det. En lille smule mere har vægten over på nemen, end du laver anspringende. Ja. Godt. Kigger godt op og frem, så du ved, hvor du er. Rundt på banen, der er banen. Ja. Ja, det er godt. Sådan her. Ja, rigtigt. Godt. Rigtigt. Okay, så planlægger du at lave overgang til trappen igen. Jeg har lidt fortsat. Så, rigtigt. Godt. Og så kommer jeg ind i trappen. Okay, så jeg bare lige væk på ryggen. Sådan. Yep. Godt. Og så mener jeg faktisk, hun er der, hvor hun ikke skal meget mere andet end 30